Hej Erling, velkommen til Vietnam. Vi er taget ud for at kigge på noget jord, så du kan få en idé om, hvad det koster sådan noget her. Og vi står og kigger her på 3600 kvadratmeter industrijord til leje. Det er statsleje, så de lejer det ud. Kontrakten lyder på 20 år gange, og prisen er 180 millioner Vietnamdong. Jeg kan ikke huske, hvor meget det er, det må du lige selv regne ud. Det giver 40-50.000. 3500 kvadratmeter. Du kan bygge alt, hvad du vil her, når du først har lejet jorden. Du må gøre, hvad du vil. Du kan dele jorden op i to. Det eneste, der er vigtigt, det er, at man fortæller, når man starter, hvad det er, man gør. Hvis det er for meget, kan du lege det til nogle andre. Du kan bare sige det, når du starter. Men alt sammen, det kan du også få mere at vide om. Det er 20 km fra centrum. Der er gode vejforbindelser til alle og alle, og der ligger også andre plastikfabrikker i området. Så det er sådan set, hvad jeg har at sige. Jeg har en rigtig god samarbejdspartner henne, som jeg har åbnet firmaet sammen med, Mr. Bang. Han kommer her, han vil lige fortælle, at der også er andre ting. Hi, good morning, Mr. Erling. We are here to help you. This is the land for the factory, and you have many purposes on it to do, like open company. Like in this area, there's a lot of companies, factories, truck companies, and many kinds of other things. This is the second biggest province in Vietnam. We call it Bình Dương City. We come here with Mr. Song, another partner, Vietnamese partner, and he's sitting in the coffee shop over there. I'll show him later. So it's very nice to meet you. We see you later on the internet. Og hvis du har nogen som helst ønsker af nogen slags, så skal du bare lade os vide, hvad det er, du skal bruge, hvad du kan forestille dig, du skal bruge. Størrelsen af din fabrik, indendørs, strøm, hvad. Så kan vi regne en anden pris ud, eller finde ud af, hvad det koster at få lavet sådan noget hernede. Ses! Still recording. Ja, ja. Keep walking. This coffee shop is in between. Ja, det er rent faktisk 2 stykker jord. De har været tørt 2 porte. Der er også 2 papirer på grunden på de 3600 kvadratmeter. Men man kan kun leje det hele. De har slået det sammen til 3600 kvadratmeter. This is also another part of the land. This is Mr. Sung. Mr. Sung, ejendomsmælger og hustaster, hvis man kan kalde det. Han kan det hele. Han ved alt. Ja. Så tilbage i studie 2. Vi ses.